Den gik ikke. To hold for det. Ninja. Ja. Er du klar? Solflaske på barstolen. Uden at vælge. Hvorfor står der? Hvorfor ikke? Han er godt. Jeg hænger ramt på hovedet. Det er nummer. Jeg har taget den anden side. Det var højt op, da. Jeg har taget den anden ben. Hey Gregor, kan du lige prøve en tur mere? Ja, den anden vej rundt, Gregor. Den vej. Den vej der. Er det ikke noget, kan læse? Nej, jeg føler mig ikke. Er det også igen? Jeg tror, du står bagved. Så fanden, mand. Det er bare sådan en flaske gennem Bo's iPhone. Er det der Mikado, eller hvad? Er det Mikado? Mikado, god hej. Så skal der knald på, Gregor. Fuck. Det er bare ramt flaske. You can do it. I cannot do it. You Du can kan do it. trække. Du kan trække. Kan den lavere, eller hvad? Fuck. Den gik ikke. To hold for det. Ja. Ja, endnu længere, hvis man er lille Gregor. Ja. Så er jeg klar til at deltage. Og så røg du det der. Nej, det har du på film. Der slog hovedet jo ind i stedet for. Og så hans udtryk, hvor der folk, der var vendt. Så godt. American Ninja. Jeg kan bare tage en musik fra den virkelig det samme. Det er det samme. Hvad får du løb? Nej, det er ikke det samme. Vi skal lave en jumper. Ja, var. Fortæl med der. Måske er det bare stoppe. Det er ikke. Jeg kan godt tage meget med sig. Det er det samme. Det kan jo altid gøre. Ja. Det er jo ikke... Prøv at gøre det så hurtigt og så stærkt du kan. Jamen, det er... Derfor Slap af. Slap er af. det satme langt. Ja, ja. Fin højde, eller hvad? Nej, det kan Jamen det, jeg kan heller ikke. Jeg vil lige prøve det. Men Gode, du kan godt. jeg har altid været i de her Du har lige gjort det bare langsomt. Jeg har ikke været god til det. Stå op, og så svare. Elegant. Slap af. Perfekt, den der. Nej, det var ikke. Den Ja, er men jeg er lidt over i det. Det ved hånden jo ikke. Hvad så er det? Jeg har hjemme i dag. Så er det så, Og du kan ikke gætte, hold det. Hovedet opad. Hovedet opad. Sådan her. Skal man se. Hold det stille stadig. Ja.
Ninja. Ja. Er du klar? Solflaske på barstolen. Uden at vælte. Hvorfor står der? Hvorfor ikke? Han er godt. Jeg hænger ramt på rød. Det er nummer. Jeg tager den anden side. Jeg var højt op, der. Jeg tager den anden ben. Hey Gregor, kan du lige prøve en tur mere? Ja, den anden vej rundt, Gregor. Den anden vej. Den var der. Jeg ikke, du ikke kan læse ind. Er det også igen? Jeg tror, du skal stå bagved. Så fanden, det er bare sådan en flaske gennem Bo's iPhone. Det er Mikado, eller hvad? Er det Mikado? Mikado er god, har det? Så skal der knald på, Gregor. Det hjælper at ramme flasken. You can do it. I cannot do it. Du kan trække. Kan den lavere, eller hvad? Den gik ikke. To hold den for det. Ja. Det er ja, endnu længere, hvis man er en lille Gregor. Ja. Så er jeg klar til at Og så røg du det der. Nej, det har du på film. Og så stod hovedet jo inde i stedet for. Og så hans udtryk. Hvor der folk var vældig for ham. Så godt. American Ninja. Jeg kan bare tage en musikbar, det er ikke det samme. Det er det samme. Hvem får du løb? Nej, det er ikke det samme. Vi skal lave en job. Ciao. Fortæl med der. Måske er det bare skal stoppe. Godt tage meget med musik. Det er det samme. Det kan jo altid gøre. Ja. Det er jo ikke... Prøv at gøre det så hurtigt og så stærkt du kan. Derfor. Slap af. Slap af. Sæt med langt. Fin højde, eller hvad? Nej, det kan Okay. Jeg kan heller ikke. Jeg vil lige prøve det. Men Gode, du kan godt. jeg har altid været i de her Du har lige gjort det bare langsomt. Jeg har ikke været god til det. skal hoppe, og så svare. Elegant. Sådan. Perfekt, den der. Nej, det var ikke. Den Ja, er okay. okay. Ja, men det er over i det. Ja. Det er jo ikke noget. Det ved holdet jo ikke. Så er det. Ja, jeg har flere til dag. Så er det så, at Åh, du kan ikke gøre det. Hold det. Hovedet opad. Hovedet opad. Sådan her. Skal man. Hold det. Still standing. Ja. Er du klar?
solflaske på barstolen. Den rækker op. Uden at vælte. Hvorfor skal den stå der? Hvorfor ikke? Nu er han lagt op. Jeg hænger ramt på hovedet. Det er nummer. Jeg tager den anden side. Jo, højt op, da. Jeg tager den med den anden ben. Hey Gregor, kan du lige prøve en tur mere? Ja, den anden vej rundt, Gregor. Den vej. Den vej der. Er det ikke, du ikke kan læse ind? Er det også igen? Jeg tror, du skal stå bagved. Så fanden, Det er bare sådan en flaske gennem Bo's iPhone. det er Mikado, eller hvad? Er det Mikado? Mikado er god, har det? Så skal der knald på, Gregor. Det hjælper at ramme flasken. You can do it. I cannot do it. You can do it. Du kan trække. Kan den lavere, eller hvad? Den gik ikke. 2 hånden for det. Ja. Det er mere. Ja, endnu længere, hvis man er lille Gregor. Ja. Ja. Så er jeg klar til 2 tag. Og så røg du det der. Nej, det har du på film. Der slår hovedet jo ind i stedet for. Og så hans udtryk. Hvor det folk, der var vildt. Så godt. American Ninja. Jeg kan bare tage en sig på ham. Det er ikke det samme. Det er det samme. Så kommer du løb. Nej, det er ikke det samme. Vi skal lave en job, jo. Ciao. Fortæl med der. Måske det bare skal stoppe der. Jeg kan godt tage mig med selv. Det er det samme. Det kan jo altid gøre. Ja. Det er jo ikke... Prøv at gøre det så hurtigt og så stærkt du overhovedet kan. Derfor Slap af, slap er af. det sæt med langt. Fin højde, eller hvad? Ej, det kan ikke. Jeg kan heller ikke. Jeg vil lige prøve det. Men God, du kan godt. jeg har altid været i de her Du har lige gjort det bare langsomt. Jeg har ikke været god til det. Du skal hoppe og så svare. Elegant. Slap af. Det var perfekt, den der. Nej, det var ikke. Den Ja, her. men det er over i det. Det ved hånden jo ikke. Hvad så er det? Jeg har 4 på dag. Så er det så... Og du kan ikke gøre det. Hold det. Hovedet opad. Hovedet opad. Sådan her. Skal man stå. Hånden stille stadig. Ja. Er du klar? Solflaske på barstolen. Den rækker op. Uden at vælte.
Hvorfor står jeg? Hvorfor ikke? Han er godt. Jeg hænger ramt på hovedet. Det er nummer. Jeg tager den anden side. Jo, højt op, da. Jeg tager det med den anden ben. Hey Gregor, kan du lige prøve en tur mere? Ja, den anden vej rundt, Gregor. Den vej. Den vej der. Ja, det kan du ikke have læst. Nej, jeg føler mig ikke. Er det også igen? Jeg tror, du skal stå bag ved den. Så fanden, mand. Så bare sådan en flaske gennem Bo's iPhone. Det er Mikado, eller hvad? Er det Mikado? Mikado er god, hej. Nå, den keder sig. Voksne mennesker har det sjovt. Så skal der knald på, Gregor. Det hjælper at ramme flasken. Ja, det er det. Der er endnu længere, hvis man er en lille Gregor. Ja. Så er jeg klar til fuldtag. Og så røg du det der. Nej, det har du på film. Der slog hovedet jo ind i stedet for. Og så hans udtryk, hvor der folk, der var fældet for det. Så godt. American Ninja. Jeg kan bare tage en musik fra den virkelig det samme. Det er det samme. Hvad får du løb? Nej, det er ikke det samme. Vi skal lave en job før. Kjauer. Fortæl med der. Måske er det bare skulle stoppe. Det er ikke. Godt tage meget med musik. Det er det samme. Det kan jo altid gøre. Ja. Det er jo ikke... Prøv at gøre det så hurtigt og så stærkt du kan. Jamen, det er... Derfor Slap af. er Slap det af. satme langt. Fin højde, eller hvad? Nej, det kan Jamen det, jeg kan heller ikke. Jeg vil lige prøve det. Men Gud, du kan godt. jeg har altid været i de her Du har lige gjort det bare langsomt. Jeg har ikke været god til det. du hop, og så spare. Elegant. Slap af. Perfekt, den der. Nej, det var ikke. Den her. Ja, men det er over et. Det ved folk jo ikke. Så hold den. Jeg har glemt i dag. Så er det så, at Og du kan ikke gætte, hold det. Hovedet opad. Hovedet opad. Sådan her. Skal man stå. Hold det stille stadig. Ja.